2 døre her. En dør der. Skal vi ikke? Hvorfor springer vi ikke bare en der? Vi skal bare en. Sådan. Ja. For det, vi kan lige så godt til mange døre. Så en af en der. Ja, Er I klar? vi tager en deroppe. Ja, Jeg tager bagdøren her. Jeg tager bagdøren. jeg tager en af dørene ovenpå ham. Freeze. Ajo. Lidt tilbage. Det er C4. Ja, Sådan. men der er en stor væg i vejen derovre. Ja. Er I klar? Jeg tror, det ikke sker noget. Ubisoft. Nå, ja, Klar. okay. Ja. 3. Ja, nu. 3. De er sgu da døde herinde. Hvorfor døde ham der ikke? Satan. Jeg skyder bare efter jer i stedet for, det ikke okay? Fuck, hvor der er mange her. Det var da helt vildt, ja. Der er en herovre i hjørnet, hvis han ikke er, han er død. Super. Nej, der var han ikke. Lad os prøve op ad trappen. Jeg er op. Ja, jeg har den. Okay, og så er også en anden, der har den, men skidt. Nice job. Der var fandme mange den der, var. Make things easier Ja, det var da... Der var alligevel godt pakket. Det var godt, der var så mange døre ind, vil jeg sige. Den tager vi. 5.000... Så lad os bilen. Hvis det er 5.000 ressourcer. Ja. Ned på vejen. Den her gang, der tager jeg EMP, så stopper jeg kraftedeme med den bil. Jamen, jeg har en armor her. Jeg skal ikke nå den. Kan man ikke lige forbi her, eller hvad? Kom i gang. Jeg ved det ikke. Den er på vej, men jeg ved ikke, om den drejer ind. Hop i, hvis der, så kører vi ned til den. Jamen, hvor fanden er bilen? Nå, der er en armor, det er super. Yep. Nogle gange. Han tager jo bare sin egen bil. Jeg så først bagefter, jeg spawnede den der. Og jeg tager lige dronen og kører foran jer, det var godt. De hopper ud foran bilen. Hvad sker der? Wait, hold op, mand. Ja. Suicidal. Der er helikopter på den. Tager du den? Det kan jeg godt. Skal vi stoppe Ja, det kunne helikopteren? egentlig være meget fedt. Ja. Jamen, så tager vi lige der med en MP. Lad os prøve at se, hvad der sker. Oh shit! Au. Jeg opdagede. Jamen, hvad sker der? Tager du helikopteren? Det kan jeg ikke, for jeg bliver fucking opdaget konstant. Han kan bare plukke ned. Jeg kan ikke skyde så højt. Kan du ikke det? Jeg kører. Den er lige over os. Jeg har den. Sådan, den smutter nu. Vent for mig. Ikke lastbilen! Vi gik i stykker, jeg kan ikke køre. Så er der ud, så begynder der at gå ildbrand. Efter den freeze, den må bare ikke slippe væk. Så er den her taktiske bil her. Har du en bil? Yes. Samler mig op. Kom over. Kan I høre alle skudhullerne, når der kommer over, selvom der er ikke nogen her? Kom så. Jeg er fanget. Det er sjovt. Nice. Jeg kommer ikke nogen steder nu. Det er en Seat, det her. Au. Wow. Okay. Flere. Wow. Kæmpe bil. Jeg er på den. Tag den. I got den. That's a lot of gas. Så at sige, den helikopter, der er derovre, New det mobile fuel dump is. er den, der var efter os. Hvis de er lavet for jorden, så kan de faktisk få et EMP-boost på sig, så falder de bare ned. Det er lovligt. Fuck, han ser blodig ham der. Det var da egentlig vildt. Hvem? Han der sidder oppe i turreten der. Åh ja. Shit. Oh. Jeg kan godt lide, at du stadig har en cigar i munden. Det er meget vigtigt ikke at smide sin cigar. Jeg har også en cigar i munden. Der, stille plane. Kom så. Enter. Okay. Jeg tager den her bil så. Vi Gør har det. 2 rygende biler. Super. Er det over til der er 1 kilometer væk? Jamen, det er lige indtil. Okay, min den havde det lidt værre end jeres, kan jeg godt se. Hvordan bytter man? Kan man ikke? Jeg lægger mig ikke. She says, my husband just left me. He told me I'm too kinky. The dude is completely De er på surprised. vejen He tells igen, her, og det er så bullshitting dejligt, me? og vi er på My vejen wife just igen. left me for the exact same reason. Holy shit. Two get to talking, and she eventually invites him home. She tells him to take a seat while she gets ready. Intel, they say. Ej, ja, det er den her. Den synes jeg, vi har fået op i før, den her. Den plejer at være god til at flyve i. Ja!
Jeg er opdaget. Åh! Skal I ikke bare flyve? Kom. Skynd jer. Skynd jer. Bare flyv væk, bare flyv væk. Bare flyve, bare Ja, bare flyv, bare flyv. Okay. Puta! Så du ryger lige op og ned. Wow, Rigtig aggressiv. Hvor fanden Det er skal godt jeg nok flyve hen? det var voldsomt, ja. Hen til prik. Ringe, hvor skal jeg flyve hen? Derhen, hvor den siger, du skal flyve hen. Nå, derovre. Ah! Ah, helikopter, der skyder efter mig. Ah! Okay, derovre. Der var bare ikke nogen steder at finde dækning der. Det var ikke så godt dernede, hva'? Ja. Du kan jo komme væk. Det er det vigtigste. Nej, tak. Ja, hvor fanden bliver jeg skudt fra? Jeg har skudt ham. Jeg skyder ham den anden så. Ringe, ved I, hvad vi skal med den her? Der er Altså, flere sådan- hernede. Ja, du skal den anden på en landingsbane. Ah. Hyggeligt. Jeg vil have det her fly. Ja, du har også den der på vej til. Wow. Ja, fucking den der er smuttet. Nej. I kan fucking rende mig i røven. Vi ses. Nej! Nej! Hvad skete der lige der? Det er bare en mark, det der. Det er sådan en mark, du skal... Pas på, der ikke er sådan en transformator-ting med sådan en lystårn på. Det skal du ikke strejfe med vingen. Det tager som et... Knap mig ikke op. Group of tangos. Fordi så springer flyet i luften, og så fejler man. Det er allerede ryger helt. Det er allerede sindssygt. Jeg kan også godt lide, at du bare bliver ved med at flyve rundt om her, hvor alle folk skyder efter at sige, hvad skal jeg hen? Jamen, altså. Vi skal også ind i det her hus her. Vi mangler lige det sidste. Det er selvfølgelig et sindssygt sted at lande. Kan man ikke? Kan man ikke det her? Nej, det vil skyde mig! Nej, den skal ikke ind i den der. Jeg tror, der er en eller anden, der hjælper os med at få To the vores number fly for til at gå i stykker. supplies. Så. Jeg ved ikke, om ham derovre, han ved, hvem det er, vi snakker om, men... Nej, overhovedet ikke. Det var sgu ikke mig. Og det var seriøst. Jeg prøvede sgu at komme ind i det. Ja, okay. Så begyndte det at ryge. Har vi ikke flere? Jo, det var Jeg jeg. kan sidde i passagersiden her. Nej, det kan... Jo, man kan. Kom over til jer. Prøv også. Ah! Switch heat! Ja. Sådan der. Nice. Hvorfor kan man ikke skyde ud af det? Det kunne være fedt. Det er egentlig også sjovt, det kan være så lidt folk i det her fly, når du ser, hvor stort lastrum det har. Hvorfor hænger der en helikopterhale på højre side af flyet? nej, du kører ind i det helikopter. Sådan. Sådan af. Ja, til gengæld er det halvt helikopter på os i Ja, venstre. det er fint. Jeg kan Så er godt vi lide, stadigvæk en halerotor fra et fly. Ja. Eller, ikke en halerotor fra et fly. at der er halerotor på helikopteren, er stadig intakt. Og det var en hale fra et fly. Fanden har også parkeret sådan en skod. Hvorfor må du prøve at flyve hen over det? Nu parer vi jo. Hvad helvede laver du? Jeg kan ikke komme væk. Jeg kan ikke komme væk. Fuck this shit, der er Åh meget. nej. Det er kraft. Det er lort bliver sprunget i luften lige om 3 sekunder. Fuck. Fuck. Gør det i hvert fald. Fuck dig! Jeg kan ikke komme væk! Nej. Og der er mistet et par biler her. Der var der faktisk mange af. Hvordan går det derovre? Det går. Don't like balloons no more. Jeg prøver... Okay, jeg holder med dig, det er vist mere sikkert. Wow. Jeg var bare inde på forsædet, nu endte jeg på bagsædet. Drenge, har man faldskærm på sig? Ja, jeg kunne du opgradere det. Måske. Hvad kører jeg ind i det? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Men det vil jeg sige på den. Hvad er det? Der er et eller andet, du skydes derovre. Jeg ramte ham. Jeg fik ham et stik. Hvad gør vi? Vi kører bare rundt og dræber folk. Sancho, you listening to me?
Kamikaze. The problem isn't the balloons. Jeg kan godt kalde det der. Is that you're giving Nå, them to jamen vi skal vel egentlig bare finde det næste. What the fuck? Det er den bedste landing indtil videre, det her. Den er mig. Åh! Det går under hjulet. Jeg har ham! Jeg har ham! Hvad fanden laver du? Hey, food. 5.000 food kommer den her. 5.000 foot, er vi klar? Kom så. Hvor kan du skyde derfra, eller hvad? Forsædet, jo. Kan du ikke lige bremse? Fanden med dig. Prøv at have bud. Prøv lige at have bud.